Forebyggelse af krænkelser handler om et langt, sejt træk, hvor man gør sig umage, inden krænkelserne sker. Det vi anbefaler på det her område, det er, at man både arbejder med indsatser på organisatorisk niveau. At man har gode retningslinjer og politikker, som er aktive og som medarbejderne kender. Det andet, vi kan gøre på organisatorisk niveau, det er at sikre, at når vi laver APV-undersøgelser, så har vi de rigtige spørgsmål med. Så er vi gode til at spørge ind til det her område på en måde, hvor vi får nogle gode svar. Og det er arbejdsmiljø og tillidsrepræsentanter er ofte rigtig gode til at være med til at sikre, at der kommer nogle gode spørgsmålstyper eller nogle gode design af, hvordan vi laver APV-arbejdet, så vi kan forebygge og opfange krænkelsesproblematikker. På ledelsesniveau, der kan vi forebygge ved at klæde lederne på til at kunne håndtere de her sager. At lederne er gode til at konflikthåndtere, og at lederne er rigtig gode til at opstille normer og retningslinjer for, hvordan vi skaber en tryg arbejdspladskultur. At det vi forventer er, at alle behandler hinanden værdigt. At alle behandler hinanden respektfuldt. Så frem for at tale om som leder, hvad man ikke vil have, så skal man også være rigtig god til at udstikke retningslinjer for den adfærd, man gerne vil have. Og på gruppeniveau, Ude i afdelingerne, der skal vi løbende sikre, at vi har gode trivselsdialoger, hvor vi også berører de emner, som kan være tabuiseret. Noget af det, som ledere og tillidsvalgte kan gøre, det er at træde sammen om at designe gode dialogmøder. Der ligger rigtig mange gode værktøjer, øh, som man kan gøre brug af, øh, hvis man vil ind i det her øh, afdelingsarbejde, hvor at man taler sammen og skaber en dialogbaseret øh, tilgang til det at forebygge. På individniveau er det så vigtigt, at vi har henvendelseskanaler at gå af. Og her skal ledere og tillidsvalgte sikre, at der er flere kanaler at gå af. At det ikke kun er øh, Morten eller Bente i HR, øh, som man så oplever at have et problem med, og så er det den eneste, man kan gå til. Der skal være oplysning om, hvilke kanaler man kan gå af, hvis man ude blandt borger eller hjemme på arbejdspladsen, oplever, at der er uønsket opmærksomhed. Det er ikke sådan, at krænkelsesproblematikker handler om onde mennesker øh, eller øh, dumme svin på arbejdet, men det handler om øh, risikofaktorer i arbejdsmiljøet, som er samværet som skaber et indre klima, hvor det her får lov og eksisterer, og mange gange øh, alt for længe og så længe, så mennesker bliver syge af det, øh, eller til sidst er opgivende over for at gribe ind.